Yes, lige en kort video. God fredag, god weekend selvfølgelig. Jeg har lige lavet to andre videoer. Jeg trænger til en pause nu, jeg lige kommer ind ad døren. Jeg skal have vejret, og jeg sveder lidt og sådan noget. Men jeg har været lige til at købe for 250 kroner, jeg kan ikke huske det. Og så har jeg lavet en Anders Sandblad lige samlet video, fordi jeg har været boghænder og købt noget, jeg skal bruge til Anders Sandblad. Men der er altså rigtig meget fedt i de her oliven her. Der er 16% fedt. Men de smager nu mærker, de koster kun 12 kroner, så har de købt to mere. Så dem skal jeg altså lige være lidt forsigtig med. Og så har jeg købt 4 tomatsovs mere. Men jeg bliver nødt til at gå en gang hver gang, fordi jeg ikke taber. Jeg kan godt løfte to op ad gangen, det kan jeg også gøre. Men det er åndssvagt, at jeg taber ned på gulvet og så glasskåret. Jeg gør det ikke igen det her. Fordi sådan glider ud og knælder ned i gulvet og går i stykker. Så skal jeg gå rundt i glasskåret. Så gør jeg en af gangen der. Det må bare tage lidt tid, det tager. Så jeg købte en lille lager her. Og se om den sidste kan være der. Nu må jeg fjerne noget af det krydderi der. Og det bruger jeg til salat, pastasalat. Så tager jeg halvdelen af det her. 3,5 dl, så det ikke bliver så tørt. Jeg må lige fjerne noget af det her krydderi her. Så er der simpelthen 8. Jeg så, der er flere af de der 5 kilo is. Men jeg har ikke mere penge, sådan rigtigt. Men jeg har på mit Mastercard Hive 180 kroner. Jeg skal bruge 100 til Netflix, så er der 80 kroner der. Jeg skal bruge en maj senere, men derfor kan jeg lige sætte dem ind, bare for at få dem væk. Ja, jeg har 70 kroner, jeg kan bruge. På det ene Mastercard, så kunne jeg jo købe et eller andet pose ris. Men jeg kan også bare lade pengene være, så jeg kan bruge hver en krone. Altså kun den 12. november, jeg har så faktisk ikke så mange penge tilbage nu. Der er så nærmest kun, det var det jeg siger, det er derfor jeg ikke skal have to gange, ja. Jeg har nærmest under 500 kroner tilbage nu. Så jeg kan ikke købe mere den måned her. Prøv at droppe det. Og to mere shampoo. En ny slags Gaiola. Okay, jeg godt kan lide. Og pastaskruer skal jeg bruge i aften til sove. Det er boller, så mangler jeg faktisk shampoo her. Yes, jeg tror snart jeg har 7 shampoo derude der. Lad os så bare smide dem ned i her, så skal jeg hive dem ud. Jeg skal lige have en video gøre offentlig. En train simulator video. 67. Som lige skal på min playlist også. Og så tjekker jeg hver gang, om den nu også kommer. Der er 66-67, der er den. Sådan der. Og lidt brugkage her.
Det er fordi de er nærmest en meter lange, de her. Så de skal ikke ligge her, fordi de er ikke skide besværligt for mig der. Jeg kan ikke engang få lov, at jeg skal flytte mit bord 2 meter ud på gulvet eller sådan noget. For det lov også svært lov af. Yes. Og her har jeg håndsæb og hårshampoo og opvaskemiddel og vatpind. Der er masser af håndsæb til os til næste år, det er fint nok. Og opvaskemiddel og sådan lidt. 3 opvaskemiddel og hårshampoo, yes. Lad os få den ind igen her. Nej, så skulle jeg lige købe et par billige deodoranter også, 3-4 stykker til 15 kroner. Det er noget, jeg har til mange måneder. Yes, lad os få de der sko væk. Yes, jeg har trængt en pause nu, og jeg gider ikke lade mere video nu. Jeg vil stoppe videoen.